Som altid det vigtigste først. Rigtig godt nytår. Og også nu for 10. gang i det her format vil jeg lægge et par ord til. For det var igennem 10'erne, at jeg sammen med min søn Mads i det her format har lavet en hilsen. Ambitionen har hvert år været at gøre den kort, og det er der også lykkedes nogle gange. Når jeg har overvejet det her års nytårshilsen, så har jeg tænkt på, at det er faktisk lidt særligt, at vi nu går ind i 20'erne. Sidst vi var der, der blev mine forældre født, og min mor kan faktisk sige, at hun har været der. Jeg håber, at disse 2020'ere ikke skal opleve den store depression, men tværtimod, sådan som jeg nogle gange i 2019, synes jeg selv har oplevet det. Naturligvis med alderen taget i betragtning fra sidelinjen, men det jeg har oplevet, det har været nogle unge, der med deres stemmer og deres entusiasme har givet så meget anledning til optimisme. Vi kender alle navnet på en ung svensker, men der har været så mange andre unge med andre navne, der i hver deres navn og hver deres engagement har skolestrækket, eller måske lidt ældre unge har besat deres institutter for at insistere på deres ret til at blive hørt og til at have indflydelse. Det har ikke været me, men tværtimod et stort kollektivt os, som kun kan gøre en glad i lovet. Det blev jeg også, da vi midt på året fik en ny regering, og vi hørte også meget hurtigt nye toner, nogle gode nye toner. Men også nogen med en skurrende dissonans, hvor man ikke troede sine egne ører. Jo, det blev annonceret, at vi igen skulle tage imod kvoteflygtninge. Og jo, børnene og færgerne, deres familier i Sjælsmark, skulle flytte, og det er godt. Men det er da helt og aldeles forfærdeligt, at man så hjerteløst vender ryggen til ganske små danske børn, med den begrundelse, at deres mødre skulle have tænkt sig om, inden de fik dem under syriske himmelstrøg. Og i samme åndedrag vedtog et stort flertal, at man administrativt kan fratage folk deres danske statsborgerskab. Folk, som man ikke mener fortjener at have det. Og lidt på samme note hørte vi en socialdemokratisk justitsminister fra Folketingets talerstol argumentere for, at vi skulle blive mere frie, jo mere overvåget vi blev. Og undertonen, som slås flittigt an, er, at man da kun kan have noget at indvende imod det her, hvis man sympatiserer med ISIS eller selv har noget at skjule. Skulle man, som jeg så gør nu, få masser til at antyde, at det lyder som noget, vi har hørt før, dengang i 20'erne og 30'erne, så bliver man straks beskyldt for at trække et vist kort eller male selve fanden på væggen. Det får så være. Lad os i det nye år male ham over med de unges farverige penselstrøg og vi andres insisterende på medmenneskelighed, tillid og samtalens kraft. Så bliver 2020 en dejlig start på et nyt årti. Godt nytår.